Hej med jer, og stort tillykke med jeres nye BZ4X. I den her video vil jeg gennemgå nogle få ting, som I allerede nu kan begynde at forberede jer på. Følg med. Så er vi kommet indenfor i bilen, og til at starte med skal vi selvfølgelig have startet bilen. Det vil sige, at jeg holder ned på bremsen og trykker blot et enkelt tryk på power, og så er bilen i gang. For at sætte bilen i gear, så at sige, jamen, så holder jeg igen ned på bremsen og trykker ned på gearvælgeren. Sætter den over i drive for at køre fremad. Og hvis I derimod gerne vil bakke, jamen så sætter jeg den over i reverse. Lige så snart jeg sætter den over i reverse, så kan I se, at vi har det her 360 graders kamera, og selvfølgelig også bakkamera, der kommer frem. Når I så gerne vil parkere bilen, så trykker I blot på P for parkering, og så trækker den helt selv håndbremsen. Som I kan se, så har vi faktisk nogle knapper i begge sider af vores gearvælger. Vi har vores view. Hvis man trykker på den, så kommer hele kameraet op, mens man kører fremad. Vi har den, der hedder hold. Jamen, det er, hvis nu man holder i kø eller op ad en bakke, og man bliver træt af at holde på bremsen, jamen så gør bilen det helt selv, indtil man trykker på speederen igen, og så frigiver den ligesom bremserne. Så har vi den elektroniske håndbrems. Det gør den helt automatisk selv, så det er egentlig ikke noget, man behøver at gøre manuelt, men man har muligheden for at gøre brug af den. Til højre for vores gearvælger har vi det, der kaldes Eco Mode. Man skal sætte bilen i Eco Mode, hvis man gerne vil have en lidt mere strømbesparende effekt på bilen. Så har vi nedenunder vores snow-knap. Jamen, den er god til at balancere, hvis nu der er sne på vejen eller der er glat på vejene. Og til sidst herovre har vi vores ESP-knap. Det er jo din sikkerhed for, hvis der er glatte veje, at den selv bremser op og justerer. Og den kan man slå fra herovre, fordi i den nye BZ4X har man nu muligheden for at sætte 2 af sine telefoner til trådløs opladning. Man lægger blot sin telefon på pladen. Det er til telefoner, det vil sige, at ens nøgler skal ikke ligge på pladen, men helst i en kopholder eller andre steder i bilen. Når I har fået jeres nye Toyota BZ4X, så har vi vores My Toyota-app. Selve appen skal vi have forbundet til bilen, så det vil sige, at jeg først og fremmest trykker på min garage. Jeg trykker tilføj bil, og så vil den scanne en QR-kode. For at vi kan det, så går jeg op på skærmen og først vælger dansk, og så vil jeg gerne linke. Så snart jeg trykker link, så kommer vores QR-kode frem, og jeg trykker på scan QR-kode. Jeg trykker her, jeg har afsluttet app-opsætning. Og på appen står der, at tillykke, bilen er tilføjet. Her har man muligheden for at vælge, hvad for en forhandler man er tættest på. Jeg trykker gem, så er vi ved siden, der hedder Connected Services. Jeg vælger alle og trykker aktiver og trykker OK og accepterer alle og trykker fortsæt. Så har man nu muligheden for at gå ind under sin garage, og så ligger bilen herinde. Hvis man har flere biler i husstanden, kan man benytte sig af at sige, at man gerne vil have det her som standardbil. Og så har vi den ude på forsiden. De fjernbetjente funktioner findes ligeledes længere nedad på siden, sådan som start klimareguleringen, lås op og lås bilen. For at tilkoble sin telefon, jamen så går vi ned i tandhjulet hernede i bunden, og så har vi Bluetooth og enheder. Den skriver, at vi skal gå ind på vores telefon og finde Car Multimedia fra listen. Som I kan se, så kommer den frem ned i bunden. Jeg vælger at trykke på den. Der kommer et nummer frem, som også vises på skærmen. Og jeg trykker Dan Par, og jeg vil gerne tillade mine kontakter. Og det samme gør jeg trykker OK på skærmen. Og nu har I muligheden for at oprette forbindelse til Apple CarPlay, Android Auto. Jeg trykker opret forbindelse og trykker ja.
og så er ens telefon forbundet med Apple CarPlay. I den nye BZ4X har man den adaptive fartpilot. For at aktivere den, trykker man blot et enkelt tryk på den øverste knap heroppe, mens man nu kører den givne hastighed. Det vil altså sige, at hvis man kører 130 km/t, jamen så trykker man på knappen heroppe. Så har man ellers muligheden for at gøre brug af plus og minus, alt efter hvor hurtigt og hvor langsomt man gerne vil køre. Fordi det er en adaptiv fartpilot, har man også muligheden for at trykke på knappen her i forhold til afstanden til den forankørende. Knappen ovenover har vi vores vognbaneassistent. Det vil sige, at hvis man kommer ud foran de hvide striber på vejen, så vil bilen selv begynde at trænge ind på kurven igen. Der er den adaptive fartpilot, den normale fartpilot, og så er der det, der kaldes en speed limit. De 3 forskellige modes trykker man rundt ved at trykke på knappen, der hedder mode heroppe, og så vises det oppe i displayet heroppe. Som noget nyt i den nye BZ4X har man nu de her 2 paddle shift i hver sin side af rattet, og det er til vores regenereringssystem. Der er nogle forskellige trin, alt efter hvor meget bilen skal bremse op af sig selv. Når bilen bremser op af sig selv, sender den strømmen tilbage til batteriet. Det her, det var nogle af de forskellige funktioner i jeres nye BZ4X. Resten af tingene tager jeres salgsrådgiver jer igennem, når I kommer og henter bilen. Så endnu en gang, stort tillykke med bilen.